Hej, det er Jesper fra jesperbørstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Så er vi færdige med Winners High 2017 herude i Brøndby, og det har været en kæmpe, kæmpe fornøjelse. Der er lidt crew tilbage her, og her oppe på scenen, der har jeg stået lige før med 200 mennesker og givet den fuld gas. Og det har været super, super fantastisk. Jeg er lettet nu, og jeg har været meget spændt, og det er anden gang, vi kører det her med fuld hus, så det har været meget overvældende for mig. Det, som jeg tænker, jeg lige vil dele med dig, det var, at der var en mand, der ringer til mig sidste uge, og så siger han, jeg har tilmeldt nogle af mine medarbejdere til det her Winners High, men de er sgu lidt sådan i tvivl om de synes, det er noget for dem alligevel, og det er noget med, at man skal, du ved, kramme nogen en gang imellem, og man skal også få det bedste frem med sig selv, og vi skal hoppe lidt og danse lidt og fejre lidt osv. Og det er jo håndværkere, så det er de ikke lige så meget for. Så siger jeg, du hvad, det er helt fint. I kommer bare, og hvis I ikke har lyst til at være der, så får I bare penge tilbage. Så I kan bare komme og prøve at være et par timer og se, hvordan det er. Og i dag, da vi sluttede dag 3 herinde, der sidder de her håndværkere altså bare med et kæmpe stort smil på og siger, yes, det var det fedeste, de havde prøvet. Så min pointe her er, at nogle gange så kan vi godt have i vores liv, have en masse sådan forudfattede meninger og holdninger til ting og sager, som vi måske ikke engang har prøvet. Så derfor så vil jeg bare sige til dig, at et godt råd det er, prøv måske den her uge, eller når du ser den her video fremadrettet, at gøre noget, som du måske ikke lige forestiller sig af dig, men prøv at gøre det alligevel, og så se, hvad der sker. Det kan godt være, at du siger, nå okay, hvad sagde jeg? Det kan også godt være, hvis du hopper ind i det med et positivt mindset og tager ja-hatten på, at du faktisk finder ud af, at det er noget for dig, og det er noget, du kan finde ud af, eller det er noget, du godt kan lide. Så prøv nogle gange at komme ud af den der tryghedszone og gøre nogle ting. Prøv lige at skubbe dine grænser en lille smule, for du faktisk ofte finder ud af, at det er ikke så slemt, som du frygter. Og det er jo meget rart nogle gange at få et kram af hinanden, så det kan jo godt være, at du faktisk får meget mere ud af det, end du nogensinde havde forestillet dig. Så gør noget nyt og prøv noget af og kom lidt uden for din tryghedszone. Det er altså en rigtig god ting. Det bliver du glad for. Vi ses. God uge.